Jeg har læst Duerne lurer for oven af Klaus Hoxbroe. Den er skrevet i 2014, og forlaget er Politisk Revy. Klaus Hoxbroe er en beatpoet og har skrevet 8 digtsamlinger siden 2006. Han har også udgivet nogle plader, f.eks. Lobbyarbejde. Han valgte i 2008 at leve et år som hjemløs i Danmark for at finde inspiration på nye måder, og han modtog desuden Dan Turèll-prisen i 2011. Digtene i digtsamlingen varierer meget med hensyn til længden. De fleste af dem er meget korte, nogle af dem er kun på 2 vers, mens andre er på en hel side. Man får fornemmelsen af, at digtsamlingen er skrevet med meget frihed. Det virker som om, at Klaus Hoxbroe ikke har været styret af regler om, hvordan et digt skal være, men han har bare skrevet, som han følte for. Der er nogle lidt forskellige navne for genren, digtene er skrevet i. Man kan kalde det beatpoesi, prosa, digte eller knækprosa. Klaus Hoxbroe kalder sig selv beatpoet, som han også har fået tatoveret på sine fingre. Men generelt set er det typisk digte, der handler om digteren selv og om samfundet. Og det kan næsten lyde som rap, den måde det siges og udtales på. Den måde det bliver fremført på. Klaus Hoxbroe har i den forbindelse også arbejdet med rapperen Stik Up Jakob, da han blandt andet lavede Lobbyarbejde. Og det er digte, som ikke har nogen fast rytme, og de har som regel ikke nogen enderim. Og så er det også hverdagssprog, der bruges. Digtene i digtsamlingen handler om hans egne historier og om observationer af livet og samfundet i København. De overordnede temaer er druk og død, men der er også nogle mindre temaer som kærlighed og jazz. Yes. Det digt, jeg har valgt, er på side 90 i digtsamlingen. Det har ikke nogen titel, som de fleste af digtene i digtsamlingen ikke har. Digtet består af en strofe, som er på 18 vers. Og det her digt handler om en god aften i byen, og om en lidt dårlig morgen efter. Det er et prosadigt, da der ikke er nogen bestemt rytme, og der er ikke nogen enderim, og der bliver desuden brugt hverdagssprog. Der er dog nogle bogstavrim, hvor han leger lidt med ordene, for når han siger, i de sene timer brænder der, bekendtskaber, skaber minder os selv. Hvor han hæfter sætningerne sammen med de samme eller lignende ord og danner en ny sætning. Det gør stemningen hurtig, fangende og spændende, lige indtil det øjeblik, hvor virkeligheden slår ind, og dagen melder sig, og hvor stemningen bliver lidt dårlig. Her i slutningen. Temaerne i digtet er druk, død og natteliv, men de er ikke fremstillet på en negativ måde. Drukken i digtet handler om, at man skal leve livet og skabe minder og bekendtskaber. Døden handler om, at man skal være opmærksom på, at man kun har et liv, så man skal leve det, og vi skal minde os selv om vores dødelighed. Han har en positiv holdning til nattelivet. Det er der, hvor lysene træder frem. Og han mener, at man skal gribe natten. Carpe noctem. Han bruger mange positive ord til at beskrive natten, som lysene, strutter og tændte. Han fremstiller natten som noget godt, hvorimod at han fremstiller dagen som noget mindre godt,
hvor han bruger ordet skrigende om solen. Morgen efter med tømmermænd sammenligner han med ting, man gør i en kirke. Man tænder for eksempel lys for de faldne, hvilket i den her forstand betyder dem, der drak for meget. Og man rejser sig ved solens skrigende alter, der, hvor man gør sig klar til at se virkeligheden i øjnene og reflektere over aften før, og derefter vende tilbage til dagligdagen. I et andet digt, i digtsamlingen, har han også sammenlignet dagen efter med soldater, der vender hjem fra krigen, og det vil jeg lige læse højt. Tropperne vender hjem fra Afghanistan. Jeg vender hjem fra druk. Slidte skæbner, set for meget, til at vende tilbage til hverdagen. Her går temaerne druk, død og natteliv jo også igen. Yes.